Godmorgen, Ib. Jeg har sat noget honning til dig herhenne. Hvor dejligt. Tak for det. I dag skal jeg altså have ryddet op på tegnerens spor. Bare Frederik ville komme og hjælpe mig. Hej, Cirkeline. Hej Frederik, jeg sad lige og tænkte på dig. Gjorde du det? Ja, jeg tænkte, gid Frederik ville komme, og vi har det så skægt, når vi rydder op sammen. Ib har været her med noget honning. Prøv at smage. Det smager, så jeg får lyst til at flyve. Pas dog på, Frederik, du er uden bil. Se alle de æsker der. Jeg vil være lokomotivfører. Hvor kører toget hen? Hele verden rundt. Så vil jeg gerne med. Må jeg se deres billet? Jamen, jeg har ikke nogen. Nå, men så er jeg en. Må jeg se deres billet? Værsgo. Tak. Tjef, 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 død, død. Tjef, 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 død, død. Tjef, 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 død. Hvad er I? Jeg vil være med. Gå så hjem til mor. Jamen, jeg kan være billet, mand. Jamen, det behøves vi ikke. Tjef, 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 død, død. Tjef, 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 død. Tjef, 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 tjef. Hjælp! Der er nogen, der vil ødelægge mit tog. Nå, det er dig. Du vil så gerne være billet, mand. Nej. Tjef, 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 tjef. Jeg synes, det er begyndt at blive koldt. Jamen, jeg er så oppe i de kolde lande nu. Hør, det er ulve. Jeg sætter dampen op. Ulvene nærmer sig. Jeg synes nærmest, det lyder som Sofus. Jamen, vi kan altså ikke lege, når det hyler sådan. Jeg vil være billetmand. Du lærer ham bare, Frederik. Nå ja, så okay. Men ingen larm. Ja! Goddag, en billet til Jylland for 25 øre. Goddag, en billet til Amerika. En billet til Prøllebag. Du behøver sikkert sælge billetter. Det er kun Cirkeline, der er med, og hun har fået billet. Tjef, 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 tjef. Amerika forude. Er det Amerika? Ja, det ser sådan ud. Ja, det er ikke her, Mickey Mouse bor. Jo, det er. Lad os prøve at finde ham. Yeah! Se, der er han. Er han ikke sød? Jamen, han er jo slet ikke rigtig. Pas på, Frederik. Duk dig. Hjælp! Lad os køre igen. Hvor er toget henne? Det er væk. Nej, se, soldaterne har det. Nu kan vi ikke komme hjem.
holde sig op med det frilleri, eller skyder de dig bare. Der er også nogen der. Så er vi omringet. Kom, lad os gemme os her. Her kan de ikke se os. Hvor er Sofus? Han er væk. Gud nej, så bliver mor sur. Vi skulle heller ikke have taget ham med. Det var også dig. Ja, vi må prøve at få fat på ham. Hvem er I? Hvem er du? Jeg er en af de sorte pantere. Jamen, du ligner da en mus, lige som os andre. Jeg er også en mus. Men du er en grå mus, og jeg er en sort mus, og panteren er et stærkt dyr, så derfor kalder vi os de sorte pantere. Hvor bor du? Her. Her kan man da ikke bo. Jo, for jeg har ikke andre steder at være. Ellers bliver jeg skudt af de der. Jamen, hvad kan vi gøre? Vi må ud herfra, og vi må have fat på Sofus. Vi venter til det bliver nat. Så kan vi snige os væk. Prøv at se, de kommer nærmere. Jeg skal nok hjælpe jer. De ser sørmer ikke rare ud. Er det ikke snart nat? Det kan ikke vare så længe. Hvis vi kan, så skal vi den vej der og ud i bjergene. Der kender jeg nogle indianere, og de kan hjælpe os. Er indianerne da ikke farlige? Nej, indianerne er vores venner. De hjælper os med at tæve politisoldaterne. Jeg sidder her i mørket og savner bare lidt lys. Men fordi jeg er sort, har de hvide gemt mig bort. Har jeg nemlig rigtig, temmelig, vemmelig mørkt. I lyset er alle glade. Det var jeg også selv. Men mit liv er et slid, fordi jeg ikke er hvid. Har jeg nemlig rigtig, temmelig, vemmelig mørkt. I mørket er alt så stille. Man tør ikke råbe højt. Men min mave, den skriger på mad. Hvor jeg er rigtig, temmelig, vemmelig mørkt. I mørke kan alle ting ske, og man ved det ikke før, at der lyder et skud. Nu er det vist en mørk nok. Kom, denne vej. Løb, løb. Pas på, de skyder. Hjælp, hjælp. Hjælp, hjælp. Hjælp! Pas på! Hjælp! Hjælp! Pas på! Er jeg død? Nej, jeg tror ikke, de ramte dig. Men en sort panda blev skudt. Jeg skal tæve dem. Nej, lad være, Frederik. Det er for sent. Han er død. Hør, Sofus. Jeg tror, de piner ham. De kan vente, så kan de. Lad os se, om vi kan finde indianerne. Dag, vil I gerne hjælpe os med at finde Sofus? Han er blevet fanget af politisoldaterne, og de har også skudt en af vores venner. Den sidste modkald vil hjælpe jer. Vi tager den hvide mands skal. Hvad er en skal for noget? Det er håret. Jamen, de fleste er jo skaldede. Vi hjælper blejansigter og grå mus med at finde en lille grå mus.
Sofus, har de været slemme ved dig? De døde mig næsten, men jeg tævede dem bare. Men det er jo også bare legetøjssoldater. Se, man kan bare skubbe til dem. Nu er de alle sammen døde. Pas på, Frederik, der ligger en der. Nej, nu ordner den sidste mohikaner ham. Er det ham her, I mener? Hvor farligt, mand. Jeg var lige ved at blive skudt. Jeg skulle bare sige, at du skulle hjem og spise, Frederik. Nu leger vi lige så godt. Kom, lad os køre videre. Der er nogle soldater der ikke er døde. Hjælp! Men så laver vi bare vores tog om til en flyver. Juhu, vi slår fra dem. Der er vist ikke mere benzin på. Ikke mere benzin på. Vi må nødlande. Vi må nødlande. Kan du ikke selv finde på noget? Selv finde på noget? Dit tossehoved. Vi lander der. Spænd sikkerhedsbælterne. Sikkerhedsbælterne? Nøj, se de to søde piger. Skal vi danse? Var det dumt, Frederik. I skal hjem og spise. De ødelægger hele lejen. Vi skal hjem og spise. Mand, hvad står på? Det er vand, og der er fuldt af hajer. Så kan vi jo bygge nogle både. Hjælp mig lige. Så sejler vi. Hvornår er vi hjemme? Nu. Ostemad. Frederik, vi har jo helt glemt at rydde op. Ja, men det kan vi jo gøre i morgen. Hej så længe. Hej så længe.